Det her det er vores fremlæggelse med reaktioner med karbonhydrider. Og det er Linnea og Josefine. Og vi starter selvfølgelig med at have sikkerheden i orden med briller og kapper. Yes. Og materialer og kemikalier, der har vi brugt Eppendorf-rør, og en universal indikatorpapir og en plastpipette, og digel med låg, petriskål og tændstikker. Og af kemikalier, der har vi brugt heptan, Hex 1,1, 1% brunt vand og 0,1 molær sølvnitrat. Yes, vores første del, det var en forbrændingsreaktion med afbrænding af heptan. Vi starter med at have et digellåg, og der drypper vi 5 dråber heptan ned i, og derefter antænder vi det med vores tændstikker. Vi betragter nu flammen og kan se, ja, heptan er brandbart. Og i vores efterbehandling skrev vi en afstemt reaktionsligning op for heptan. Og det er altså en fuldstændig forbrænding, som vi også ser her. Og derefter så lavede vi så gentog vi forsøget med 5 dråber hexiden, og vi betragter igen flammen. Her er flammen meget kraftigere. Og igen, der afskrev vi en afstemt reaktionsligning, og her er det en ufuldstændig forbrænding, fordi der dannes en lille smule sod. I del 2, der er det en substitutionsreaktion, og her har vi 2 Eppendorf-rør, vi kalder dem 1 og 2, og i begge rør hælder vi brun vand og heptan ned i. Væskerne deler sig med det samme, da heptan er upolært og brun vand er polært. Heptanen ligger øverst, fordi vand er tungest, som også ses. Vi ryster så begge rør nu rigtig godt, og da vi så er færdige, kan vi så se, at den gule farve ligger øverst, da brun skiller sig fra vandet og går sammen med heptanen. Det har vi dog ikke billede af, fordi vi fik ikke rystet rørene godt og grundigt, og det er så en af vores fejlkilder. I mørket, så derefter stillede vi dem i mørke, for vi stillede et i mørke og et i lys, og den i mørke, den skete der ikke noget ved, men den i lys, der kunne vi se, at der blev dannet brun heptan og hydrogenbrun, og det er altså sket en substitution, hvor et H har byttet plads med BR, som ses på den her stregform. Ja. Derefter så tog vi vores plastpipette og sugede en dråbe af vandfasen op, som vi overførte til et universalt indikatorpapir. Og her målte vi så pH-værdien, som vi fik til en 4-5 stykker, og det er altså en sur pH-værdi, som er grundet den dannede brunsyre. Så dryppede vi AgNO3 sølvnitrat ned i vores digellåg sammen med vores vandfase. Og vi ser, at der er bundfald, noget hvidt bundfald, og ved at opstille en reaktion mellem sølvnitrat og brunsyren, så kan vi se, hvad bundfaldet er. Fordi at sølvbrun bliver dannet, så ved vi, fordi så ved vi, at brunsyren blev dannet i substitutionsreaktionen lige før. Yes. Så har vi så har vi vores del 3, og der tilsatte vi, det er en additionsreaktion, og det er en reaktion mellem Hex 1,1 og dibrun. Vi tilsatte 0,5 ml brun vand til et nyt Eppendorf-rør, og der tilsatte vi også Hex 1,1. Vi observerede røret, inden vi rystede det, og kunne se, at brunvandet var nederst, og Hex 1,1 lå øverst. Så rystede vi så røret rigtig godt og grundigt, og her fik vi den gule farve helt væk, men de 2 faser kan stadig ses. Man kan stadig skelne mellem dem. Og det er fordi, grundet
den gule farve er væk, det er fordi, at bromen i en addition sætter sig sammen med hexenen. Yes. Og i forsøget i del 2, der ser vi, at der er forskel på reaktionerne, om de er i lys eller mørke. Men da der her i del 3, der reagerer den med det samme ved omrystningen, og der er derfor ingen grund til at lave 2 forskellige rør. Det var det. Ja. Tak for alt. Hej hej.